Send me home again. 4-5. Skal ud af færgen, og vi skal nok... Sådan er det? Jo, det er det. Ej, hej! Hvem er det? Vi står her, og skal af nu, og vi skal nok blokke hele vejen igennem, så lad os bare komme her. I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help. Vi er kommet til Bornholm, og vi er Bornholm, og vi er på et eller andet mark. Ja, jeg ved ikke rent faktisk, hvor vi er. Men vi er på vej mod Natur Bornholm. Vi ses derhen. Jeg er ret ligeglad, men den her sten er 1700 millioner. Tryk på knappen. Der sker ikke en skid. Tryk på den anden knap. Der sker ikke en skid. Tryk på den anden knap. Der sker ikke en skid. Sean, hvad laver du nede i fodsporet? Sean, har jeg ikke sagt til dig, at du ikke skal gå ned i tækken? Op med sig. Det er noget sten, som er under jorden herfra, hele vejen til Rusland. Så ja, det er noget, der hedder granit eller sådan noget. Jeg ved, og ved jeg skulle lige lide. Her har der åbenbart ligget en vandmand 300 år, eller meget mere. Jeg er faktisk lidt ligeglad, men det har lavet et mærke. Så har der ligget en vandmand i sådan 500 år, 40 millioner år, der har ligget et eller andet at lave mærket her. Jeg er lidt ligeglad, så vi ses. Den her myre, jeg har på hånden, ikke? Den siger, de smager appelsin. Og ham der guiden, han sagde, at man skal prøve at spise den. Ja, det er sådan lidt mærkeligt, men altså... Fuck, man. Prøv at spise. Hvordan synes du, det smager? Jeg havde nu forventet lidt bedre rating, vil jeg sige. Hvis du rater den på 1-10. Jeg kunne mærke ham, den der, de der klør. Eller klør, hvad med sådan nogle, de stak. Okay, 1-10. Det var faktisk, der smager lidt appelsin og munden. 4. Det var vores rating. Jeg nok give det, det var faktisk rimelig spændende. Jeg troede, det var spændende. 4,5. Og det er der et frø. Vi kommer tilbage i bussen, og vi skal tilbage på det der vandrehjem, så ja, lad os bare. Som sagt, vi tager tilbage på vandrehjemmet, og der har vi tænkt os at spille fodbold, tror vi. Vi er ikke sikre, men altså, lad os bare komme tilbage på vandrehjemmet.
Det er dag 2 nu, og vi har tænkt os at gå. Okay, det er næste dag nu. Undskyld, vi ikke lige filmede i går, men vores telefoner bliver altså taget, bare lige så jeg ved det. Vi tager ting, der skal gå og spille noget basket måske. Vi skal nok finde på et eller andet sjovt, så dag 2. Vi er vist en kirke / hederborg-agtig ting, er man ikke? Men der er i hvert fald rimelig langt ned, når man går helt op til toppen. Nej, det hedder en rundkirke, hedder det. Et eller andet, de har 7 af på Bornholm. 4 af på Bornholm. Jeg ved ikke, om det er så spændende, men altså... Det ser fint. Hvor går den her vej? Vi er gået op af... Sara, er det okay, hvis du kommer til at filme lidt? Piger, er det okay, og drenge, er det okay, hvis du kommer til at filme lidt? Ja, det er helt okay. Så, ej, prøv at se, hvor flot det er. Bornholm, helt ud til... Okay, man kan åbenbart gå op her. What the fuck? Vil jeg kigge? Her, giv mig. Hvad er det? Se her. Lol. Jeg falder. Oh, what? Politi, jeg lagde ikke mærke til, hvor jeg stod. Her. Ja, den er hårdt. I'm gonna put my riding on a horse. Det er meget vildt design. Det er på det tænde her. Hvorfor? Det er sådan en mål. Hvem har sagt, jeg ikke mål? Det er gammelt. Det er ulækkert. Tror du, du er for tyk til det der? Det var tæt på. Sluk det. Det er slukket. Sluk. Tak. Jeg er ikke tyk, Jus. Jeg må ikke... Nu sidder vi i bussen på vej til Hammershus, og Hammershus er en gammel ridderborg, hvor de har fanget, så det er rimelig spændende. Vi ses herinde. Jeg sidder i et træ. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Okay, nu er vi så på vej ud på sådan en gåtur, hvor det skulle være rigtig flot. Og nu tænker jeg selv, hvorfor er den tatovering, jeg bare har fået sådan en ikke rigtig tatovering, men altså... Ja. Lad os komme ud. Hvor de selv laver glasset. Ja, det er håndlavet og sådan noget. Det er lidt dyrere end normalt glas. Bare kom. Jeg står her i gang med at købe Danmarks største is. Det er bare sådan lidt mærkeligt film herinde.
bananasplit, rabarber, banan, chokum, et andet pistache, chokolade, lakrids, jordbær, kirsebær, nougat eller sådan noget. Og så er der vi har lige fået Danmarks største is. Eller, det ved jeg sgu ikke. Det er Danmarks største is. Jeg har lige mistet. Nej, hvad sker der? Jeg tror ikke, det er så godt for dig. Han lægger sig. Åh, nej. Jeg tror, det dør, det her. Nej, for helvede. Hvad har vi gjort? Det ved jeg ikke. Jeg tror, de har spist det. Jeg tror ikke, det er godt for dem. Ej, de er efter os, seriøst, alle sammen. Nej, nej, hold da ikke. Ej, nej. Væk. Nej. Det er nede, ej, præcis. Hvor har vi brugt 949 kroner på det her? 900? 949. Nej, må. Nej, nu kommer den. Sean, flyt, flyt, flyt. Der kommer en fin flyt, og så kører over den. Ej, mor, vi kører over den. Yeah. Ej, de kører bare med over alt vores is. Nej, mor. Det ligner bare Danmarks mest is. Oh my god. Hvorfor gjorde vi det her? Hvad er vi for nogle måder træt? Dør de isen? Hvad? Dør de? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald ikke så. Ej, vi skal rende rundt og vise. Rokkestenen. Det her rokkestenen. Prøv at se, der er en pil der peger på rokkestenen. Hey, peger den vej. Det her er så rokkestenen. Det er meget her, så det er fejlet top. Det fik rokket lidt før. Det fik rokket lidt før. Og det her, den tatovering, jeg fik, er min ven. Vi var til Vandland, og vi ved ikke rigtig, om vi må filme inde i Vandland, fordi hvis vi taber telefonen i vand og et stykke eller sådan noget. Så hvis vi kan filme derinde, så gør vi det, men hvis ikke... Næste dag måtte vi heller ikke filme, men det er lidt lige meget, for det var pisse kedeligt.